stærkere. Næsen havde en lidt anden form. Og hovedet var lidt højere. Denne del her var meget mere fremrykket. Og hovedet var længere bagtil. De var knap så svejrykkede, som vi er i dag, og deres skuldre var meget bredere, derfor mere robuste. Vi var gode til at løbe, og vi var gode til at gå. Som vi også er i dag. Deres ribbensområde var meget mere kraftigt og meget større og stærkere. Der var et ribben ekstra på hver side. Hofterne var meget anderledes. De var større og mere fødedygtige i naturen. Det har vi udviklet os fra, fordi at vi har lært lagkunst. Så vi har ikke brug for at skulle lære det her, at skulle være sikker i naturen med at kunne føde hurtigt. Det her vil gå mere ud foran for at beskytte et barn under et fald. Lårknoglerne her var meget større og meget stærkere, mens at skinnebenene var mindre og stadig stærkere. Fødderne og hænderne var meget længere og meget mindre robuste, og selvfølgelig, som jeg har sagt mange gange, meget robuste. Selve skelettet var meget robuste. Og denne her og armene var meget lange i forhold til. De havde et langt torso og lange ben, men armene var længere end selve torsoet, som i dag. Deres tænder var stærkere og lidt mere ud foran udarbejdet på bækken her. Og de gik lidt mere ud af sådan her. Og det er forskellene på Homo erectus og Homo sapiens.